Okay, 3. Også. Nej, baby. 3. Fuck det lort! 3, 2. Nej! Og det ser ud nu. Du optager stadigvæk, idiot. Okay, tag den der. Okay. 3, 2, 1. Du laver. 3, 2, 1. Du laver. Du må ikke kigge på kameraet, så står jeg bare overstillet mig. Ja, men det var fordi, jeg var bare kunne se mit ben i det. Det kunne man. Fuck din babe. 3, 2, 1. Du lever. Jeg har været på tur. Det tager mig lang tid. Ja, men jeg kan gøre det, hvor jeg 3, 2, 1. Nej. 3, 2, 1. 3. Hold med, Lige hurtigt sæt mig. 3, 2, 1. Jeg sagde 3, 2, 1, og ikke grin. 3, 2, 1, nu. Nej, 3, 2, 1. Oh my god, det er dig. Shut up, det er sådan. Det er så svært at lave det her. Det er faktisk godt. 3, 2, 1. Du lever. Så Linda. Det går. Vi tager dem igen. 3, 2. Pause. 3, 2, 1. Du lever. Nej, så er du væk. Nej, det er okay. Hvordan kunne du overleve det store fald? Der er ingen, der kan overleve det store fald. Se, det hele startede med... Ej, jeg slår en rotte! Nej, hvad gjorde du der? Rækker du tungen? Nej. Den virkede. Det var efter. Hele min krop, ikke? Eller sådan, bare mit hoved, men ikke så meget mit ben. Og så bare spar. Og så bare spar. Og så bare spar. Hallo? Hallo? Vågn nu op. Hallo? Puha. Vågn. Vågn nu. Stop. Og så tager vi lige 2 optagelser mere med. Jeg startede, Astrid. Så det var en bram med hånd. 3, 2. Hallo? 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 Puha! Kom op! For helvede! Kom nu op! Lad nu være med det barnlige kvindemenneske! Kom nu op! Altså... Jeg kan det. Hvor er jeg? Hvem er du? Sig det nu, ellers skyder jeg. Jeg skulle bare genvej sådan der. Fuck. Til for... Okay, så vi begynder man... Ja, det var sådan, det skete. Du er fantastisk. Ja, det ved jeg godt. Du er jo en superhelt. Ja, med pistoler her. Den nye superhelt. Du er for sej. Ja.
Og ved du hvad? Jeg er ked af, at jeg ikke gad for det, men skal vi ikke være venner? Yeah! Hvad så? Tak. Nej, tak. Tak fordi du så videoen, og der er ikke mere af klik der, eller klik der. Sådan, jeg håber, at I nød alle de 3 videoer. Og hvis du ikke har set 3 videoer, så skal du altså lige se de 3 videoer. Og hvis du kun har set den her står, hvad fanden snakker han om? Eller kun har set det der fra klip del 1, eller skal du bare gå ind på Philip Tange, og så gå ind på vores kanal, der hvor der er en masse videoer, og så klik på den nyeste video, gå derind, og så i slutningen er der del 1 på fail, og så den her video, del 2. Ja, sådan. Det er det. Hej.